Så ikke mindst, så får jeg sat fokus på det her med at spørge om hjælp, eller gå hen og spørge nogen, om de har det godt, når der er nogen, der er i deres livskriser. Det synes jeg er vigtigt også at få sagt. Her til morgen skal det handle om et rigtig fint initiativ. Det er nemlig Tour de Ore Blokhus. Og manden bag, det er dig, Morten Larsen, arrangør og en af rytterne på turen. Godmorgen og velkommen til. Godmorgen. Og du har taget din gode ven, Dennis Rasmussen, coach. Mange kender dig jo fra Training for Warriors. Og så fordi, hvis der er nogen, der har brug for en hånd, så er det ofte dig, der stiller op og siger, jeg har to, og de er stærke. Lad mig løfte. Godmorgen og velkommen til jer begge to. Det her, det handler om jo om en velgørenhedscykeltur her fra det sydfynske og så op til Nordjylland. Og der er faktisk flere årsager til det. Først og fremmest jo den forfærdelige kraft, som jeg tror rigtig mange af os har ind på livet. Helt aktuelt er det noget, som påvirker begge to. Ja, det er det. Desværre. Så er min mor meget syg af kræft, og vi har også nogle fælles venner, som har været igennem, og desværre også en, vi mistede for mange år siden, så det sidder jo tæt på os. Og så har I også en fælles ven faktisk fra Blokhus. Det er derfor, at turen går dertil, som endte med at være rigtig ked af det, og tage sig selv af dage. Og så ved jeg, Morten, du er faktisk lige kommet ud af, selvom du altid virker som glad mand, kommet ud af en depression. Ja, det kan man sige. Jeg er nok i den stadigvæk, fordi jeg blev medicineret, men ja, det var en udløber af en god ven, som desværre tog sit eget liv, og min mors kræftsygdom og mange andre ting, som kom til at fylde alt for meget. Så, Og det er derfor, I er sammen ind til Kræftens Bekæmpelse, til Depressionsforeningen og til Livslinjen, altså der, hvor man kan ringe hen, hvis man ikke rigtig kan se nogen mening med det hele mere. Og Dennis, grunden til, at du er med, fordi du skal ikke gå med på cykelturen, men det er jo fordi, at der er, ja, du må godt komme med, det er ikke det. Jeg har faktisk nævnt det, jeg gerne vil tage en del af turen, hvis det var. Du har jo heller ikke noget andet at se til, så det har du rigeligt tid til, tænker jeg. Men det er jo fordi, at der bliver et stort arrangement mandag den 12. Undskyld, fredag den 12. Hvor der er mulighed for at komme ned i centret og faktisk træne og betale det, man synes, man har lyst til at donere. Det skal det handle om lige om et øjeblik. Og så meget mere om turen, men allerførst god musik fra Ida Lauerbjerg. Nu er klokken 8:08. Her tager jeg. Det er de to næste gæster i studiet for meget, men at være små terrier, det er vel ikke noget, I så hører sig til. Jeg besøger i studiet af Dennis Rasmussen, coach hos Training for Warriors, og så Morten Larsen. Sammen med de om at arrangere det her Tour de Ore Blokhus. Og det er jo fordi, I kører fra Ore til Blokhus, fordi det var der jeres fælles ven, der ikke kunne se meningen med livet længere, jo desværre tog sig selv af dage. Det starter den 17. maj, og I tager afsted derfra, hvor du bor, og det er ude ved Ore. Det er noget af et timisk afsted, for det er både dig og, tør jeg nok sige, din gamle far, og så din nevø. Ja, nevø også faktisk. Jeg får følgeskab af min far på 79, og han har cyklet i mange år, så han kommer til at trække mig et godt stykke deropad. Og så i Vejle, der hopper min nevø med, og så er der en ven, der hopper med senere på turen også. Så vi bliver nogle stykker. Man siger jo, at alle kan spise en elefant, hvis bare man skærer den ud i små nok bidder. Hvor små haps elefant bliver den her tur i? Ja, den, jeg starter med 122 km, og så 100, og så nogle 80, og så 45 den sidste dag. Ja. Lidt mere, end jeg ville kunne. Ja. Og det er noget med, at selvom du måske ikke var sådan så cykelmyg-agtig før, så har du faktisk helt på det seneste stykke tid opdaget cyklen, og det er også en af grundene til, at du er frisk på det nu? Ja, det har jeg. Jeg har en krop, der har bedst af at cykle, det har virkelig givet mig noget energi også, og det har jo også været en form for medicin i den periode, hvor tingene har været svære. Så det er jeg rigtig glad for. Hvad betyder det der med, at det er familien, der skal med på turen? Jamen, det er da stort, at min far, som har cyklet i mange år, han har sagt ja til at køre med, og vi får det sammen, fordi nu er min mor jo så alvorligt syg af kræft, så er det rart, at ham og jeg også kan gøre noget sammen. Og det hele handler altså om at samle penge ind til Kræftens Bekæmpelse, til Depressionsforeningen og til Livslinjen. Og kulminationen på det hele, det er jo altså blandt andet et stort arrangement. Det er fredag den 12. maj, det er i Training for Warriors Center. Der kommer til at ske en masse. Du kan høre meget mere om, hvordan du kan være en del af det lige om et øjeblik. Først er det Maja Maja, og her Under You. Klokken er blevet 8:14. Her til morgen handler det om et rigtig fint initiativ, nemlig Tour de Ore Blokhus. Det er Morten Larsen, der er arrangør og rytter, og så Dennis Rasmussen, coach hos Training for Warriors. Og det er jo nede i jeres dojo, at det bliver holdt fredag den 12. maj arrangementet, hvor fra kl. 18 er der gratis træning og en masse andet. Og når jeg siger gratis, så er det fordi, der er ikke noget prisskilt på. Men hele ideen er jo, at det er velgørenhed. Så ideen er, at man betaler det, man har lyst til. Det, man synes, man kan overskue. Det, man gerne vil støtte med.
Der kommer til at være træning nede hos jer. En stor fællestræning. Yep. Ja, altså det, som sagt, så er det, jo ikke meningen, at folk skal komme ned og betale en masse penge for træning eller noget, men det er meningen, at de skal komme ned, så skal de give et bidrag til det her projekt her, som Morten han laver. Og om det er 25 kroner, eller om det er 500, det er fuldstændig op til folk selv. Så er planen, at de kommer ned, så får de en lækker træning, hvor vi selvfølgelig både sveder, men vi også kommer til at smile lidt og have det rart. Og så bagefter, så kommer der nemlig nogle smagsprøver fra Øbryg, som har været venlige at stille nogle smagsprøver til rådighed. Hvad hedder det, Øland Catering kommer med lidt mad, så man lige kan gå hyggeligt med det bagefter. Og det er faktisk sådan ved Møbryg, at hvis man så vælger, hvis man er så glad for smagsprøven, man gerne vil købe varme hjem, så giver de faktisk en stor del af deres overskud, også til indsamlingen her. Og så er hele ideen jo, at det skal være sjovt. Nu var jeg jo nede på torvet, Dennis, her i fredags, der var kulturnat i Svendborg by. Og der kan man jo se, altså alle de her mennesker, det var hårdt, I giver den jo gas, men stadigvæk med sådan højt humør og high fives til hinanden og smil på læben. Ja, præcis. Der er ikke noget, der skal være så hårdt og så vildt, at man ikke lige har overskud til at give en high five og et lille smil. Og det er altså fredag den 12. du har mulighed for at være med. Det er fra klokken 18. Det er sjovt med det her, når man kan donere, ikke? Altså, man skulle så tro, det var dem, der havde de største biler og de bredeste tegnebøger, der gav mest. Det er ikke min personlige erfaring. Det er faktisk sjældent sådan der. Nej, det er faktisk sjældent der, men der er ret tit heldigvis, så er det jo her, det er rigtig mange mennesker, som når de hører om sådan noget som det her, at de er ret gode til, at de har måske mærket det på egen krop, eller haft kraften tæt på kroppen også selv, og så ved at så er de sgu gode til at lige lukke tegnbogen op, og så give til et godt arrangement. Og min pointe er, at tit synes jeg, når vi har lavet de her ting, så ser man folk, hvor man tænker, det er måske ikke, fordi der er så meget rådighed i budgettet, der alligevel vælger at sige, det her, det vil jeg gerne. Det vil jeg gerne støtte op om. Det er der, og det er vi jo enormt glade for, og vi mærker det allerede nu, og samtidig så vil der jo være en masse fede præmier, blandt andet 2 8-ugers træningsforløb hos Dennis, som vi trækker løjet om, og nogle andre gode præmier, jeg har fået fra de erhvervsdrivende her i byen. Og så ikke mindst, så får jeg sat fokus på det her med at spørge om hjælp, eller gå hen og spørge nogen, om de har det godt, når der er nogen, der er i deres livskriser. Det synes jeg er vigtigt også at få sagt. Så 3 gode formål, altså Kræftens Bekæmpelse, Depressionsforeningen og så Livslinjen, du kan være med til at støtte. Du kan følge Morten og jo altså være med i turen. Tur de Ore Blokhus. Og så er det fredag den 12. maj fra kl. 18. Der er træning, hvor du betaler lige præcis det, du synes, du har lyst til at bidrage med. Det er hos Training for Warriors på havnen i Svendborg. Jeg krydser mine fingre for, at I får en fest. Ja, man skal jo lige huske at sige også, at hvis man ikke har lyst til at træne, så er man jo også velkommen til at komme ned og give et lille bidrag. Hvad hedder det? Der er jo også mulighed for, at man kan give et bidrag der også, men stadigvæk med i lodtrækningen. Det er man. Nu er jeg jo kommet meget ned hos dig. Jeg troede aldrig, jeg skulle høre dig sige de ord. Hvis man nu ikke har lyst til at træne, hvor var det henne, da jeg gik der? Der er forskel på folk, Danny. Der er forskel på folk, og når det er en god sags tjeneste, så må vi åbne lidt op for andre muligheder. Også. I skal have tusind tak for det gode initiativ. Tak skal I have begge to. Tak. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.